tjekke alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I det. Det er jo meget bedre forhold til før. Altså, grønne, det har været revner i den, og sådan noget af det. Det ser måske rigtigt. Så det må jeg sige, der er sket stor forandring.